Danske Spil er officiel spillepartner for AGF. Til fredagens hjemmekamp mod Esbjerg var Café Break i timerne op til kampstart omdannet til en regulær sportsbar med billige fadøl, fodboldbord og høj musik. Og det hele var til stor glæde for de mange fans, som var mødt op. Jeg synes, det er et rigtig, rigtig godt arrangement med at få lov til at støtte sit hold samtidig med, at man indgår i et stort fællesskab her med alle sine venner. Så det sætter jeg rigtig stor pris på. Hvad betyder det, at AGF de laver sådan nogle arrangementer for fansene? Det synes jeg betyder rigtig meget, især fordi AGF har så stor en fanstation, som de har. Og det synes jeg godt, at de støtter op om det og gerne vil bevare det. Fordi det er der rigtig, rigtig mange her, der også gerne vil. Så det synes jeg er rigtig, rigtig fedt. Café Break vil også til sæsonens 3 resterende hjemmekampe være omdannet til sportsbar, så der er rig mulighed for at få slukket tørsten og få banket vennerne i bordfodbold i fremtiden, når AGF spiller i Energipark.